Jeg har sovet 3 timer i nat. Jeg er super frisk. Yay! Pigerne kommer hjem om en time, og der er mega travlt. Jeg elsker planter, og jeg elsker blomster, men jeg kan ikke holde liv i dem. Jeg var bare flyttet herop, som det var, ikke? Og jeg var bare sådan, jeg kunne slet ikke forstå, at der ikke var et spejl. Man kan sige, det kan ikke blive utroligt meget værre end det. Der er intet at miste. What have we done? Okay, fuck, hvor sindssygt. Jeg er i gang med detaljer. Der skal laves nogle blomsterdekorationer. Der skal tændes nogle lys. Der skal hænges nogle billeder op. Sengen skal ræs. Tøjet skal hænges op. Køkkenet skal ryddes. Der er en masse små detaljer. Jeg glæder mig til at vise pigerne deres nye grønne lejlighed. Det bliver fantastisk. Og jeg glæder mig til at blive inviteret til middag. Nej! Hold da kæft. Ej! Hvad er det flot! Hvor er det flot, mand. Shit, det er godt tænkt, det der. What? Det havde jeg aldrig tænkt på. Det der er virkelig fedt. Det bliver vi så glade for. Ej, hvor er det flot. Nej, hvor er det vildt. What? Nej. Ej, hvor er det sindssygt. Ej, hvor er det en hyggelig krog, den der. Okay, den sofa er ædre. Den er virkelig fed. Med fed. Shit, en fed farve. Det er så flot. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Okay. Hvor er det fedt, når det står sådan, det bliver bare et helt andet rum. Fuldstændig. Og hvor er farven så fed. Altså grønne væg, han tog fandme ikke pisse på os med det. Ja, det er jo sådan totalt sindssyg lejlighed nu. 1, 2, 10, åben, helt op. Wow! Fuck, en fed farve. Nej, ej, hvor er det blevet smukt. Ej, hvor er det flot. Ej, for helvede, hvor er det blevet flot, mand. Ej, hvor er det flot. Ej, jeg bliver nærmest helt rørt. Shit, mand, hvor er det sindssygt. Shit, det er flot, hvor det her. Det er vildt, det her. Prøv lige at se, hvor vildt det er blevet. Det er fuldstændig sindssygt. Shit, det, ej, det er så flot, det her soveværelse. Jeg er vildt med den lille farve. Det skaber sådan en helt anden hygge herinde på en måde. Jeg synes slet ikke, det her ligner det var. Det var forfærdeligt. Er det vores hjem, det her overhovedet? Ej, den er lampe til den. Shit, den er fed, den lampe. Den over kasse, de har fået sin plads herovre med skoen. Ej, hvor er det bare godt. Du har faktisk godt fortjent så meget at være. Havde du nogensinde tænkt, at man kunne udnytte pladsen her med at lave eller stille et spisebord her? Nej, men prøv at tænke. Havde du tænkt på det? Overhovedet ikke. Det er jo genialt. Det får det hele til at være sammen. Så vil det køkken alle rum, ikke? Altså virkelig. Ej, hvor er det for vildt det her. Vi kan virkelig have mange gæster nu. Og de her stole, de er seriøst for fede. Hvad sker der for det her? Det er bare blevet til et hjem, altså. Den er også fed, den her. Den er virkelig, virkelig flot. Det er bare blevet sådan mere varmt, fordi der er kommet lidt træ herinde også på en eller anden måde. Jo. Og et træ. det er ret vildt. Det er vildt at komme spot til det her loft, hva'? Det er mega fedt. Hvad farve vil du have i soveværelset? Der kan vi køre alle de kinky farver. Ja! Vi er glade! Åh, det er for vildt. Yeah. Vores lille hjem nu. Vi er mega heldige. Jeg får høre. Det er helt sindssygt. Elsker du grønt, piger? Ej, seriøst, Thomas. Altså, vi er helt mundlamme. Hvem er jeres beskyttelsesbøsse? Dig, helt klart. Ej, det har det altid været. Shit. Hvor er det flot, Thomas. Det er så cool. Det er så helt flot. Så flot. Tusind tak. Var det dejligt. Ej, det er så smukt. Det er helt vildt. Fantastisk. Ja, nu er det et rigtigt voksen hjem. Altså, det er bare blevet hjem. Altså, det er fuldstændig ting. Og nu kommer man i tanke om, hvor forfærdeligt det var før. Helt seriøst. Nej, nej. Så I har jo ikke engang set det værste. Det er jo kun os andre, der har det.
fra, da vi løftede sofaen. Nej, vi har jo hørt det om det. Ja, det har nok ikke løftet 5 år eller sådan noget. Nej, jeg er så lykkelig for, at det er det. Og i kunne ved, der er grønt på alle væggene og grønt. Ej, er du det er så flot. Det er mega fedt. Så flot. Det var slet ikke den grøn, jeg havde tænkt. Altså, vi overhovedet ikke mere. Altså, og den her lille farve, den skaber bare sådan en eller anden helt ro, fuldstændig. Og det herinde, altså, jeg var lige ved at græde, da jeg så det her. Jeg synes, det var helt... Nå, det er godt. Jeg synes, det er blevet så vildt. Altså, jeg er så vild med møblerne. Jeg synes, den der sofa, den er for fed. Ja. Jeg havde bare ikke troet, det kom til sådan her ud. Altså, sådan, det var så forfærdeligt før, og endnu mere nu, må man så have set, hvordan man kunne have gjort det. Vi har fundet ud af, hvor forfærdeligt vi egentlig boede. Ja, ja. Hold nu op, var det grimt. Ja, det er sindssygt. Så 10 stjerner herfra. Og mere end 10 stjerner. 100 stjerner herfra. Ja. Ja. Jeg havde slet ikke i min vildeste fantasi overhovedet tænkt over de her løsninger, du har lavet. Altså tror, først, at du har stillet sengen sådan her helt anderledes. Og jeg elsker vores nye gulvtæpper. Altså, hvor fedt er de lige at komme ud på. Altså, så dejligt. Altså, virkelig. Og du har udnyttet, at nu bliver det hyggeligt at stå og lave mad, fordi gæsterne er samlet tæt på. Altså, det hang ikke sammen over deroppe. Stor råd til hinanden. Det er et sted, som at tro, at hun havde tænkt sin sang om. Og har bare prøvet det før. Måske. Jeg tror, at vi er ret sådan mindblown. Det er så sindssygt smukt. Altså, jeg kan slet ikke vente med at leve her. Altså, sådan, jamen, altså, skabe vores liv her nu sammen. Det er virkelig for vildt. Altså, det kommer til at gøre en kæmpe forskel. Sådan. Jeg er så glad for, at du har sat et spejl op. Altså, ja. Jeg kan ikke beskrive min taknemmelighed, nej, da jeg kom herop. Jeg har jo ikke haft noget at gøre med rigtig malang. Ja. Jeg har jo bare flyttet herop, som det var, ikke? Og jeg var bare sådan, jeg kunne slet ikke forstå, at der ikke var et spejl. Nej, man kunne ikke se hele sig selv nogen steder. Det er virkelig sådan, at det hænger sammen. Der er ikke, altså, det er bare hyggeligt, og så er der ikke så meget at gøre rent. Men det gør det er så også, at nu vil I være... Nu vil I have lyst til at holde det og gøre noget. Ja, det var det første, du sagde, sådan, okay, det er det, man det har man lyst til at holde penge. Ej, jeg har været så spændt på, farverne, fordi det var, når I sagde, ikke grønt, og så er det bare grønt. Der er ikke én ting, jeg ikke kan lide. Der er ikke én ting, der er, synes, der er ikke én ting, der slår sig. Så det er virkelig et sted, vi kan holde ordentligt og lækkert. Jeg er glad. Mega glad. Jeg glæder mig allerede til, at vi skal have gæster. Det bliver simpelthen det fedeste. For en time siden har jeg faktisk ikke lyst til at invitere nogen, men nu har vi ikke. Altså alt er jo godt. De er glade. Og når de er glade, så er jeg glad. Det er jo ligesom det handler om, kan man sige. Altså det her hjem ligger at invitere til socialt samvær. Altså energien er anderledes, og det kommer til at afspejle sig i deres energi, det er sikkert. Jeg tror, det kommer til at betyde intimitet med deres venner. Jeg tror, at der kommer til at være en gevaldig middag her. Når jeg får sådan en reaktion, som jeg har fået fra pigerne i dag, så gør det bare det hele værd. Det er rammen omkring deres liv, så det betyder noget. Det betyder noget for kvalitet i deres hverdag. Så at kunne være med til at give dem det, er fuldstændig enestående. Jeg er simpelthen så glad og opløftet.